Men hvorfor er det, I skal dække Nordiskrønne? Hvorfor er det, de kører rundt? Er det for at sikre sig, at russerne ikke lige pludselig ja. har lavet en base? Eller der er ja, noget, I... I, I teorien, ja. Okay. Altså, det er det der suverænitetshåndhævelse, at vi skal være til stede. Mm. Og så, så er det det der lille spejl at tilbage til 2. verdenskrig. Der var faktisk kampe i Nordiskrønne mellem tyskere og danskere. Okay. Fordi da Danmark blev besat, så blev Grønland, øh, der var ligesom sådan en, det hedder landsfoder. Der var to landsfoder der. Og de blev så enige om, at vi lytter ikke til danskerne, fordi de er besat. Og så var det, de lavede en handel med USA, det er derfor, de har baser der i dag også. Ja. Om at USA forsynede Grønland mod, at de måtte få baserne der. Mm. Fordi så kunne de også lande der, når de fløj det til, til England. Ja. Og i den proces, så er det sådan, at vejret i Nordøstgrønland, det, det er ligesom den måde, vejret bliver genereret på. Hvis du kan, kan lave, få vejrmeldinger i Nordøstgrønland, så er det det vejr, der påvirker vores vejr 24 timer efter. Så hvis man kan forudsige vejret derop så ved man, hvordan vejret i Europa bliver. 24 timer efter. Okay. Og det gør jo rigtig meget, når man skal planlægge landgang og bombetokter. dem. Så okay. med, allerede fra st krigens start, der prøvede tyskerne så at få værstationer i Nordøstgrønland, Ved at få nogle af de her. På det tidspunkt var Nordøstgrønland ikke tom. Så det, derfor er det et strategisk super vigtigt område. Også? Ja. Okay. Der, der er en anden årsag også, øh, som vi kan komme ind på. Men, men det er meget værd med værd. Så, så der blev kampe om, tyskerne prøvede at få. Og, og det var meget små kampe. Mm. Men tyskerne havde værstationer der